Isotoper er atomkerner med samme protontal, men forskellige neutrontal. Det er således forskellige versioner af de samme kemiske forbindelser. Ilt har i naturen kun 3 stabile isotoper: O16, O17 og O18. I vores video fokuserer vi på O16 og O18 og hvordan de kan fortælle os om fortidens klima. Isotoper kan findes i f.eks. isbordkerner, hvilket kan sige noget om temperaturen tilbage i tiden. Det er fordi, at tunge O18 iltisotoper er mindre følsomme over for varme og fordamper altså derfor senere i forhold til de lette O16. Fordampning i verdenshavene kan fortælle om jordens globale temperatur. I fordampning af vand fordamper O16-isotopen før O18-isotopen. Og antallet af O18-isotoper fortæller derved om fortidens temperatur. Ved at se hvor mange tunge iltisotoper der ligger i f.eks. koraller eller sne, kan man få et næsten nøjagtigt billede af, hvor varmt eller koldt der var tilbage i tiden. Hvis der er mange tunge isotoper i korallerne, har det været koldt, hvorimod hvis der er få, har det været varmt. I is er det modsat. Jo dybere du borer i enten koraller eller is, jo længere kommer du tilbage i tiden. Jordens nuværende naturfænomener, som koraller, gletsjere eller på anden måde permanent islag, kan derfor bruges til at fortælle os om fortidens klima. Det er yderst vigtigt for klimaforskning, og derfor er beskyttelse af disse områder en høj prioritet.